Hej allesammen, og velkommen tilbage til endnu en PvP-video. Og som I kan se, så har jeg fået en ny account her, det fortæller jeg lidt om lidt mere. Men i hvert fald, så er det med mit nye account det første game, eller det fjerde kan man også kalde det, fordi de tre andre, de gik bare af HT. Men ja, vi kalder det det første game, der forhåbentlig går godt, som jeg så også sagde ved de tre andre. Men nu håber vi sådan set, det går godt den her gang, ikke? Selvom vi så også håbede det de andre gange, men ja. Lad os nu komme i gang her. Det var nogle dejlige gutter ved navn Frostblock. De har en server, der hedder Frostblock. Der vil i hvert fald være link til dem i beskrivelsen. Som var så søde at sponsorere mig 150 kroner for en ny Minecraft account. Og det er sådan cirka det, den koster. Og 150 kroner, det er så mange penge. Så jeg siger mange tak til dem. Fordi de gad at, simpelthen gad at donere så meget til mig. Det er dejligt. Men i hvert fald så vil der være et link til deres server hjemmeside i beskrivelsen, så kan I ellers bare gå ind og tjekke dem ud, hvis det er det, I har lyst til. Jeg kan se, at jeg mangler et svær her, eller bare et eller andet til at slå med i det hele taget. Vi burde snart få et kit. Der er noget her. Nu har vi næsten noget at slå med. Der var ikke en, der gik efter mig der, var det? Nej, det håber jeg godt nok ikke. Det var ikke en chest. Nej. Heller ikke nogen chest. Der ligger en chest. Skal vi så hele vejen ud igen? Det er smart. Simpelthen. Hvor var det, den var? Oh, der er en der. Jeg skal virkelig passe på her, fordi det er helt nyt. Stensvær. jeg vil gerne have det stensvær i min inventory lige nu. Er der en der efter mig? Ja, det er der. Desværre. Prøv lige at løbe ned i sikkerhed her. Det er desværre et meget, meget lille map, så man kan ikke rigtig gemme sig. Og da det er en ørken, så det er jo endnu sværere. Så lad os lige prøve at få det stensvær herned. Der var ingenting i den chest. Så lige med at få nogle enchanting bottles herned, og så sætter vi lige fast i det her. Så kan jeg trykke, vi kan tage ham der. Han ser meget, meget svag ud. Sådan, sådan. Kom her. Du har kun 11 liv, lille fugl. Eller hvad nu vi skal kalde dig. Så har vi lidt ting. Har vi en chestplate, det er dejligt, så er vi fuld armor. Det er godt. ja, men det går jo okay. Jeg tror i hvert fald, den der den bliver uploadet, eller hvad den nu kommer til at blive. Så er der noget i chesten heroppe, det er der ikke. Jeg skal ikke sådan grøn ind på. Hvad ser vi? Vi har 4 enchanting bottles der. Har vi noget mere mad? Vi har noget brød. Det der skal væk. Kan vi få en bue herned? Det kan vi ikke. Så vi kan få de her to ting herned. Sådan. Du er bedre, ikke? Og så bare lige væk med den der. Så ser det fint ud. Så vi kan komme til spawn og få enchanted noget. Nu har vi jo 3 levels og 6 stykker brød. Det er mange. Ja, jeg har jo faktisk ikke lagt en video op i 5 dage nu, så det vil være en del tid siden. Så jeg tænkte lige, nu når det er lørdag, og det vil være 5 dage siden, jeg har lagt en video ud, så skulle jeg da lige ind og hurtigt op til en PvP-video, så jeg kunne komme i gang med nogle lidt længere video bagefter, fordi jeg kom jo først hjem fra vinterferie i går, så ja, lad os være det i forårs. Hey, kom her, jeg nakker ham, jeg kan godt, kan sagtens, sådan der, det er godt. Holder achievement unlocked. Der er et par æbler der. Ligesom ikke snup dem. Sådan. Har han en bue? Så ikke sådan ud desværre. Så er der noget heroppe i den her chest, den er sikkert top. Ja. Ja. Så er der nogen, der er en der. Kigger han på os? Og jeg bare ønsker, jeg havde en bue lige nu. Skal vi tage ham? Skal vi tage ham? Så kan vi ikke tage ham. Hey. Oh. Der fik vi lige en til, hva? Åh, de bliver bare unede af mig. Det er du helt vildt. Jeg kan godt se, at jeg er lidt stille, når jeg... Han er nede på 6. Blazes efter mig. Nej. Hvor er der vand? Derovre er der vand. På land, der er 3 spillere tilbage. Jeg har ikke brug for, der er vand. Der er 7 levels. Prøv lige at... Prøv lige at slappe af, mand. Sharpness it. Oh, magic. Hvad har vi der? Har vi simpelthen ham der? Prøv at se, vi kan nok ham. Der er læk på. En lille bit smule i hvert fald. Så vi kan nok komme. Kom nu. Hallo, guys. Eller, dude, jeg er lige bag dig. Jeg vil gerne slås mod dig og nakke dig og sådan noget. Hallo, kom her. Nu kommer du simpelthen her. Så jeg råber ind i min mic. Det er sikkert mega højt. Vi kan i hvert fald håbe, det ikke er højt. Og
smider til svært. Det er også smart, ikke? Nu er det så snart deathmatch. Skal vi lige få skiftet det her ud til noget bedre armor? Og vi har stadig ikke en bue. Det er bare smart. Så ham er, han har 20 liv. Jeppe 2, åbenbart. Så ham tror jeg vi simpelthen, vi går efter først. Eller som der. Jeg tror, vi vinder den her. Det gør vi. Vi vinder den. Ja! Sådan, drenge. Mit første spil er vundet. Eller fjerde, men ikke sige det til nogen, vel? Vi siger bare, det er mit første spil. Så. Ja, i hvert fald. Det var da bare en god rundt. Og vi vandt. Randy MC er også lige joined, kan jeg se. Men ja. Skal vi ikke bare skifte videre til næste runde? Det tror jeg, vi gør. Så er vi tilbage med anden runde her. Og så vælger jeg også lige Night Kid der igen. For det er jo bare det bedste. Man får et svær. Abonnement, det er faktisk bedre at tage den der. Fordi så får du et træsvær med looting 1 og 1 eller 2 griseæg. Det kan jeg ikke helt huske. Ja, så den er i hvert fald lidt bedre. Ja, og så er der også den der, hvad den hedder. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Men der er et eller andet, hvor man får en stik og så 2 poisonous potatoes. Det kan man også bare bruge til så meget, ikke? Så tager vi lige den her med en klokke. Hvad skal jeg bruge den til? Det ved jeg ikke. Men lad os nu bare tage den alligevel. Og så se, om vi kan løbe herned og få taget nogle chistes. Giv lige løbe lidt videre. Okay, han har ikke set den chest der, det håber jeg ikke. Han har, jeg håber heller ikke, han har et svær. Sådan. Så det går det jo fint. Og ved i hvert fald armor og bue. Og 2 iron ingots. Det kunne lade iron svær. Det tror jeg faktisk, det er første gang, jeg kunne det. Nice. Så mangler vi også bare nogle sticks, ikke? Jo, vi mangler nogle sticks. Ja. Men jeg kan jo fortælle jer lidt om min skiferie i Tyskland. Så har vi altså svær der, det er jo fint. Ja, jeg var på skiferie i Tyskland. Det er første gang nogensinde, jeg har været på skiferie. Så det var lidt af en oplevelse i forhold til, når jeg bare plejer at være på stranden og sådan noget i ferien. Kan vi godt nok ham der? Det tror jeg godt, vi kan. Han har ikke noget svært, har han? Nope. Så ham tager vi da bare. Bedrock, no. Har vi herinde? Nogen, der har været her? Han har stadig dem heroppe. Nej, det kan vi ikke åbne. Vi er så smart, ikke? Der er en her. Han skal måske gå væk fra. Han ser farlig ud med stensvær og fuld armer og sådan noget. Ham skal vi ikke nærme os. Men ja, det er første gang, jeg nogensinde har stået på ski. Og jeg kan godt se, jeg skal have lidt mere skitræning, hvis jeg skal til at gå ned i der store bakke. Fordi det var sådan en lille begynderbakke, den kunne jeg sagtens finde ud af at bremse på og dreje og alt det der. Men når vi så skulle komme op til hvad hedder det, den blå løjpe eller sådan noget. Det er i hvert fald ikke den sorte. Ikke... Det der kommer før den sorte løb, det kan jeg sgu ikke lige klare. Så det måtte jeg springe over. Og så må vi vente til næste gang. Fordi der var ikke rigtig nogen ledige skiskoletider. Fordi sådan nogle private skiskoler kunne få familier. Så ja, og det var et indendørs. Indendørs hvad? Nej! Men det skulle jeg ikke vide, at det var en blinkgyde. Altså, der var et stensværdi, men jeg havde et halvt liv tilbage, så smart var det måske heller ikke. Men ja, vi siger tredje gang er lykkens gang, og vi plejer også kun at tage 3 runder, så det tror jeg, det må være fint. Men i hvert fald, så tror jeg fortsætter historien i næste runde bane, eller hvad man nu vil kalde det. Så er vi tilbage her med tredje runde, og ja, det starter lige om lidt, så når det er startet, så kan vi fortælle videre på den der. Ej, der er ikke så meget mere at fortælle. Det var det indre skisted, jeg er ikke særlig god til at stå på ski, og der var vi så i 2 dage nede i Wittenburg i Tyskland. Og så kom vi ellers hjem sent om aftenen om torsdagen, ja. Det var jeg ikke haft tid til at optage noget et stykke tid. Jeg kunne jo have optaget en del i weekenden, fordi jeg havde faktisk fredag havde jeg videoapparat til weekenden. Altså weekenden sidste uge. Så jeg kunne faktisk have optaget hele weekenden, men nogle gange så bliver weekenden bare sådan, at jeg synes, jeg skal optage lige, jeg kan nok godt nå op til 3 videoer på en weekend, kommer man på, hvad for nogen det er. Men det blev simpelthen ikke rigtigt til noget. Så ja, det må jeg også leve med, det må jeg også leve med. Så vi kan komme over her, finde nogle chests. Der er ikke rigtig noget, kan jeg se. Der er en chest. Der er stadig ikke noget svær. Okay, vi har den der. Men ja. Hvor skal vi nu hen? Jeg synes faktisk, det er rigtig irriterende, at
Ikke nok med, at jeg... vi går nok om der, ikke? Det kan vi så ikke. Men hvorfor går han overhovedet efter os? Vi har ikke noget værdi, altså. Åndssvagt lille dreng. Hvordan? Sådan! Så fik vi lige nakket ham også. Instant health potion simpelthen. Spawn horse. Har han også en sadel? Nej, han har ikke nogen sadel, hvor den nederen. Se, så har vi noget. Putter vi det her herned. Putter lige, lidt fisk der. Instant health, det tror jeg ikke, vi bruger lige nu. men ja, det er lidt irriterende, når jeg også snøfter, fordi jeg sådan tit halvårs forkøl og sådan noget. Så skal jeg åbenbart også hoste samtidig, og det var bare dejligt. Så ham kan vi godt nok. Han er nede på 5, og han skadede ikke mig, så det må jo være fint. Nej, please, et hit til. Kom nu. Åh, hvor er det nederen. Det der lag der, eller knockback, eller hvad man nu lige vil kalde det, det er ikke sjovt. Nu prøver vi at svømme ind til bredden her. Vi gør det for ham, og så kan vi ellers løbe hen til ham, og så springer vi bare i og nakker ham. Og så kommer også ham der, så kan vi måske nakke dem begge to, hvis vi kan få lov til det. Oh, det kunne vi, det er en god rund, det er en af de gode runder simpelthen. Det var godt. Simpelthen ikke til nogen af hans ting op her, så ham der han. Har vist også et par ting der han. Han fik vi da nakket ret nemt egentlig, selvom han havde fuld liv. Men ja, nogle gange så får man de der critical hits, eller hvad man nu vil kalde det, så kører det altså bare. Så nu lige kan komme op her i sikkerhed, så har vi nok armor til det hele. Vi har et par bukser, det er godt. Bue, nej. Har vi noget ekstra med, det har vi der. Sådan. Lad mig se. Fuld armor, ingen mad. Det ser fint ud. Lad mig så se. Han har guldsvær, det kan vi ikke rigtig bruge. Det er ikke bedre end et træsvær. Hvad gør vi så nu? Hvor tager vi hen? Så har vi den der player tracker ting. Det er den tracker. De to mennesker lige der. Så vi kan nå dem. Hvor er de på vej hen? Så kan vi komme op her? Det er godt. Er de efter hinanden, eller hvad sker der? Prøv lige om jeg kan indhente dem over på den anden bred der. Og åbenbart en, der bare spammer. Nej, ikke spammer, hvad er det? Skriver team med caps lock. Det er åbenbart, fordi jeg vil team med en, eller er han bare totalt rage over, der er nogen, der teamer. Ja, det kan også være irriterende, at folk teamer nogle gange, men det skal jeg ikke udtale mig om, for jeg teamer jo sådan ret tit, så ja. Det er ikke noget, jeg skal beklage mig over. Ja. Jeg kan i hvert fald beklage mig over Flappy Bird. Når der er sket den der nye ting, at Flappy Bird, den er blevet fjernet fra App Store og Play Butik og alle de der ting. Nu er stadig enten som Android, men ja. Så vi kan godt få dem her. Det kan vi. Men ja, det vil sige, nede i USA, der er simpelthen blevet solgt en mobil med, eller en iPhone 5 med Flappy Bird på til 10.000 amerikanske kroner, eller amerikanske dollars, man kan ikke sige amerikanske kroner. Og ja, det er cirka 55.000 kroner, så det er ret meget. Og jeg har selv Flappy Bird på min mobil, og det er ikke en Android, så ja, den må måske lidt mere penge værd, end den var, eller end den er uden. Men det er, ja, jeg tror ikke lige frem, jeg kommer til at sælge den bare på grund af det. Prøv nu at drukke det sig selv, eller hvad sker der? Hvad laver han? Hallo, lille fyr. Hej, hej. Hvad så? Hvad laver han? Hvad har han gang i? Jeg hader, hvordan det står helt derude. Se, derinde skal vi gælde den åbenbart. Det er den der, når jeg fortæller ikke om den der gæld. Det behøver jeg heller ikke vide noget om. Men nu er jeg ved at løbe tær på ting, jeg snakker om. Så jeg kan vel bare sige tak til Frostblock igen over, at jeg må... Eller at de er så søde at donere og sponsorere 150 kroner, det er så dejligt. Og igen, der er link til dem i beskrivelsen, hvis I vil tjekke deres server ud. Nu skal vi se, vi kan godt nok komme her, for han har ingen armer på, han kommer lige mod os. Sådan, tør du ikke? Nej, det gør du sikkert ikke. Hvad så? Nå. Sådan. Kom her. Følg lidt efter os, det gør han vist.
så vi kan gemme os op bag træet, det kan være smart. Ja. Han følger efter os. Nu håber jeg ikke, han tror, vi timer. hvad har vi her? Der har vi simpelthen ingenting. Prøver vi at hoppe op her. Nugget! Åh, det er sygt. Hvad står der så? Blitzslayer 1. Jamen, det er jo godt. Det er noget brød, det der. Det er godt. Det skal være. Prøver vi lige at gå op her. Jeg unlocker vores. Unlocker. Selvfølgelig unlocker. Unlocker bare så mange achievements lige for tiden. Det er bare daily. Hvad har vi her? Vi ikke smidt ud. Rotten Flash. Stadig ikke nogen bue. Det var dog helt utroligt. Man kunne da fucker lidt. Jamen, ja. Alligevel bare spammet med danskere dernede. Altså lidt som Saki, der bare synes, det er yper gay, at jeg har med en guild på, på Hypixel, men det må han jo selv synes om. Men ja, Matrix er også på en måde. Matrix er også på en måde en guild, så det kan jeg jo ikke helt sige, at hvad er det til? Men okay. Hvis nogen af jer så har set min 1000 sub special, hvor jeg viser det der halvt færdige serverspawn, eller hvad man nu må kalde det, så er jeg simpelthen begyndt at bygge videre på det. Og det skulle meget gerne være til Ever PvP, hvis de ellers accepterer det. Så så kan de få det som spawn. I hvert fald, I kender sikkert Ever PvP, det er dem, der sponsorerer Matrix's server, Matrix's Pixelmon og My Jult server. Jeg kan ikke lige huske, om de har sponsoreret Jult, men Blitzstar, oh my god! Det er første gang. Hvor blev den af? Nej. Kom med den. Er der lag? Hallo? Jeg håber ikke, jeg bare lægger ud nu. Hvor skal jeg lag? Spørgsmålstegn. Okay, den står der helt stille med mit net. Det går der fuldstændig amok. Hvad sker der? Jamen, det skal jo ikke være nu. Nej! Det gik lige så godt. Det er jo ikke sjovt. Så jeg tjekker lige, hvor lang tid vi er optaget, og så ser jeg, om vi kan nå en runde mere, eller så laver vi bare lige en lille afslutning. Så ja. Det var åbenbart lige min internet, der gik, men videoen er også ved at nærme sig et kvarter, som er det, jeg cirka går efter for sådan nogle PvP-video her. Og det vil sige, at vi snart skal til at slutte af, så jeg håber, I kan lide videoen, og håber også, at I ser frem til to nye serier, der snart kommer ud, så kan I gætte til, hvad det bliver. Den ene bliver nok lidt nemmere at nævne den anden, men der kommer nok ikke mere aktivitet på kanalen, men der kommer flere varianter af videoer i stedet for bare de samme hele tiden. Men ja, i hvert fald håber jeg nød videoen. Husk at give et like, hvis I kunne lide den selvfølgelig. Og ja, så tror jeg ellers bare, vi ses, og så kommer der bare sådan en epic outro her. Så hej.